Dette er den lille sorte kat. Han bor nede hos søpapegøjerne. Når alle børnene går hjem fra vuggestuen, så leger han på alle stuerne i hele børnehaven. Hvor er katten? Katten kravler under bordet. Hvad gør katten? Katten går på line. Hvad gør katten? Katten hopper hen til bordet. Hvor er katten? Katten kravler op på bordet. Hvad laver katten? Nu er katten træt. Den kravler hen til tæppet. Snip, snap, snude. Denne historie er ude.